Hej alle. I denne video lærer du, hvordan du optjener belønninger for en simpel gåtur og derefter deltager i et stort månedligt lotteri. Vi vil tale om projektet Silencio. Silencio er et decentraliseret kryptoprojekt inden for DePIN Decentraliseret Physical Infrastructure Networks, der forvandler brugernes smartphones til globale sensorer til måling af støjniveauer og indsamling af lyddata. Det kan virke kompliceret, men det er faktisk ret simpelt. Du går udenfor, tager din telefon frem, tænder appen, aktiverer støjsensoren og begynder bare at gå og blive belønnet for det. Lad os gennemgå en visuel guide til, hvordan du downloader appen, opretter en profil, modtager en velkomstbonus på 200 mønter og begynder at bruge den. Først skal du downloade applikationen. Gå til Play Market eller App Store. Skriv Silencio i søgefeltet og installer. Efter installationen skal du så åbne applikationen og starte oprettelsen af kontoen, som vist i videoen. Tidligere i videoen nævnte vi, at du kan få en bonus på 200 mønter. For at gøre dette skal du aktivere en særlig kode under kontooprettelsesprocessen. Det du ser på skærmen nu, indtaste koden Mr. Gold i feltet. Derefter kan du gøre krav på din bonus. Derefter vælger vi et hvilket som helst gratis navn til os selv og gennemgår et par enkle trin mere. Når et kort med din placering vises på din skærm, er din konto oprettet, og du kan optjene belønninger, mens du går lige nu. For at gøre dette skal du blot klikke på den blå knap og vælge Aktiv mere Mint. Læg derefter din smartphone i din taske, så intet dækker mikrofonen til optagelse af støj, og nyd bare din gåtur. De belønninger, du modtager i denne app, vil også producere lotterikuponer, der giver dig mulighed for at deltage i det månedlige lotteri. Det var alt for denne video. Tak fordi I så med. Farvel alle sammen.